Hej så folkens, og velkommen til. I dag, der skal vi simpelthen spille noget mere Assassin's Creed her, og vi skal ud og finde vores tre. Hvad fanden sker der for min hest der? Okay, goddammit, der kommer ham der, bounty hunteren der. Det er ikke så fedt, han er 50 meter væk. Det er ikke lige det fedeste. Vi skal finde ud af, hvor det her træ, det ligger henne. Og så vidt jeg kan se, så skal vi hernede omkring. Så lige hoppe op på den der hest der. Just for the fun of it. Og den ud og væk. Og sådan er det. Vi skal i den her retning her. Oh god, man, han er simpelthen tæt på ham der bounty hunter der. Det er simpelthen ikke i orden. Lad os se her. Hvor skal han? Jeg tror, vi skal hernede. Ja. Se hernede. Here's where the ambush happened. Okay. Lad os lige hoppe af hesten her. Så skal vi lige... There's a lot of footprints. A group left this area, heading west. Han er bare totalt sporingshund der. Hvad sker der? Prøver vi lige at løbe lidt videre her. Interact. It was emptied, then left behind. The thief can't have gotten far with that much cargo. Nice. Hvad står der så? Find an investigate the ambush. Så vi se her. Det må være den der. Sådan. Og så står der... They can have gone further than 200 meters from the ambush. Okay, det er simpelthen... towards the west. Og jeg ved godt, ja, jeg ved godt, at en kamera sidder oppe over Christ-halløjet der. Det beklager jeg. Det retter vi i næste video. Og sådan er det. Og sådan er det, så behøver man ikke at sidde og skrive. Jeg skal nok rette det, men det gør vi altså ikke lige nu. Det er for dumt at gøre det midtvejs. Så se, vest. Hvor har vi vest henne? Det er den vej. Kan de være herovre i det her klipområde her? Lad os prøve at tjekke ud. Jeg har i hvert fald set, der ligger noget herovre bag stikken her, men jeg kan ikke se hvad. Så nu går vi lige i flyverskjul her. I need to sneak up on them. Okay, hvad har vi her? There will be trouble if I'm spotted here. No shit, Sherlock. Okay. Alright, vi har en gut der. Og vi har en der, kan jeg se. Og jeg kan ikke rigtig se, om der er nogen nede bag i her. Er det der, er der ikke? Vi har ham der, ham der. Og så har vi... Vi har 3, 4, 5. 5 mand rendende rundt her. Som vi lige skal have taget hånd om. Og nu tænker jeg, nu har vi jo bue og pil. Så hvorfor ikke lige hoppe herned? Og så lige placere min fucking fjeset på ham her. There we go. Ah shit, nu kommer jeg til at skyde to pil. Det var ikke særlig smart, det der DG. Det var det altså ikke. Okay, vi har en eller anden. Kan vi komme herop, uden at blive opdaget? Det håber jeg lidt. Hvad er der her? Alright, hvad er det? Der er noget treasure. Vi har ikke andet her, vel? Det tror jeg ikke, nej. Lad os komme videre her, guys. Lad os komme videre. Skal vi gerne have styr på det hele her? Okay, jeg kan se, der står en der. Kan vi nakke ham eventuelt? Det kunne være mega fedt, hvis vi lige kunne komme hen og få fat i ham. Så vi hopper herhen, og så fløjter vi lige efter ham. Sådan. Ja, det er bare mig, der lige laver en lille lyd til dig, så du kommer herhen, så jeg kan slagte dig. Andet er det da ikke det. Sådan, ind i den der. Var i noise. Så har vi en derovre, kan jeg se. Vi har også en længere fremme. Jeg ved, jeg tør sgu ikke at hoppe ud lige nu. Jeg ved ikke, vi prøver, guys. Fuck it. Vi prøver. Vi joller den. Lige røven der. Sådan. Kæft, det går bare godt, det her, mand. Hvad skal der ske, mand? Bare totale assassination og alt det der all over the place, mand. Alright. Hvor blev han af, ham der? Står en deroppe, kan jeg se. Hvad er det, han står og slår på? Jeg kan ikke se, hvad fanden det er, han står og slår på.
Så er der den der, der bare irriterer mig med lyd. Jeg tror hele tiden, det er en mand, så er det bare sådan en ged. Alright, alright. Vi har to der, vi burde godt kunne tage dem. Oh, crap. Fuck. Damn, don't do that. Okay, vi springer med ham der, der kommer gående der. Ham springer vi på, stille og roligt. No mercy. There we go. Hvor den anden her, han er herovre. Den sidste står deroppe, det er okay. There we go. Sådan der. Hold kæft, det går godt det her, mand. Så er det bare lige sidste mand heroppe. Jeg ved ikke helt, hvad han sidder og laver ham der. Sidder han bare og fedter den for hårdt der? Ja, det tror jeg sgu. I'd better take some lumber back as proof. Sådan, mand. Lad os lige prøve at tjekke området her. Se, der var noget herovre nemlig. Så det hapser vi da lige. Der er lige noget treasure der. Wow, nice. Wow, nice. Lad os komme ud af det her område her, og så komme tilbage til hende der trunken der, så vi kan få afleveret det her quest her. Og få lidt lækre XP. Oh, crap. Åbenbart også vilde hunden her. Det havde jeg ikke lige regnet med. Men selvfølgelig. Skal det da være. Der var min hest. Sådan der. Så lad os komme tilbage til byen. Og få afleveret det her quest. Ja, de der hunde gider vi ikke at lege med lige nu. Åh, så skal han være der, mand. Åh, crap, mand. Okay, er der en anden vej, vi kan komme rundt? Kan vi komme rundt den her vej? Jeg håber, vi kan komme den her vej rundt her, guys. Det kunne vi godt. Nice, mand. Det er altid rart at vide, at ham der bounty hunteren der, han er ude af byen. Lige pt. Det er sgu meget rart. Sådan. Lad os lige få snakket med hende der. Farvel ud af det. Oh, look. It's Marcus' mighty champion. Don't tell me you actually did what I asked. I tracked the bandits and sent them to Addis. Your wood should arrive in town soon. And you expect me to believe the word of a mercenary? I have proof. I didn't expect you to believe me, so I brought this. Here's your. Jeg har taget en pind med til dig. The special wood you want so badly. These bows you're making had better be worthy. Den her pind, ikke også? Den er til dig. By the gods! You sure you work with Marcos? He's never once delivered on a promise. Incredible. I might work with fantastic. You, but we're nothing alike. I'm true to my word. Then take your pay. Give none to Marcos. Sådan, så får vi lige penge, og han får ingenting. Nice. Quest completed. Jeg kan også se, der er et quest heroppe. Det skal vi da også lige op og kigge på her. Se, hvad det er for noget. Sådan. Totale Spider-Man her. Ja, undskyld mig. Jeg skal lige igennem her. Sådan, det er Temple of Zeus. Halløj. Mighty Kefalus. I entreat you. Send us a champion. Someone worthy of your mighty spear. Help your priestess in her hour of need. Your prayer is answered. Alexios, you startled me. Ah, piss, why are you looking for piss. I need someone worthy to win the spear of Kefalus. I've been deciphering some of the sanctuary's stone carvings. They say the spear was hidden in the caves beneath Kefalonia when the temple was built. You could get it for me, couldn't you? Jo, selvfølgelig. Selvfølgelig. Vi kan da godt finde dit spyd. I'll find it. The spear is in the caves. I'll find it. Well, maybe you were sent by Kefalus. Helt sikkert der. I'll see what I can find. That's all for now. Thank you. I'll prepare a spot in the sanctuary. Super. Lad os lige se på kortet. Vi skal finde nogle caves. The footsteps of the gods. Det må være heroppe omkring. Så vi skal op i bjergterrænet heroppe. Super. Sådan der. Undskyld, jeg lige løber igennem det hele her.
skal jeg lige have styr på, hvor han der bounty hunter, duden han er. Han er her, nej, super. Det er med, at jeg virkelig løber ind i ham lige pludselig. There we go. Skal vi lige have fat i vores lille hest? Kommer der. Let's go. Så skal vi herop omkring bjergene. Men hvor langt op, det ved jeg ikke. Har jeg ingen idé om. Lad os se her. Jeg tror, jeg skal ind her. Okay, er der noget her omkring? Lad os lige få vores lille fugl op her. Okay, dernede. Okay, nice. Så vi redder lige en anelse for langt. Ja, rolig. Rolig hest, rolig. Sådan. Okay, og så er der bare cave hernede. Åh, der er langt ned. Det gav lige et sug i maven, det der. Det gav lige et sug i maven. Alright, jeg tror vi skal ind her. Det er næsten åbenlyst, så vi skal ind. Kan du se den der sorte metal, eller ikke metal dør? Det er kæmpe hul der for helvede. Det er der, du skal ind. Åh, så skal vi dykke, eller hvad? Så jeg kan se noget hernede overhovedet. Jo, der er noget her. Der er en lille passage her, vi lige kan snige os igennem der, som man siger. Og den fortsætter ind her. Åh, der er luft her, vi skal op og have luft. Yes, giv mig luft, mand. Sådan. Easy peasy, mand. Igennem det hele. Så får vi lige styr på det her. Jeg tænker lige, vi går lige i crouch-tilstand, fordi jeg kan godt forestille mig, at der eventuelt var nogen hernede. Det ville være lidt for åbenlyst, hvis der ikke var. Åh, crap. Ja, tænk det nok. Okay, lad os se her. Sådan der. Hurtigt over busken her. Jeg så lige der vejen herover også. There we go, guys. Very easy. Sådan. Nemt, mand. Nå, har de noget? Der var ikke noget loot på ham her. For at skulle lige loote lidt af det her. Hvad er det her for noget? Vi fandt spydet, mand. Sådan. Sweet. Så er der et eller andet heroppe. Lad os lige prøve at kravle op og se, hvad det er for noget her. Kan vi komme højere op, så jeg lige kan få lov til at kigge over kanten her. Åh, der står en der. Kan vi snige os hen? Åh, den der. Yes, mand. Yes. Okay, jeg tror, han er død, mate. Jeg tror, han er død. Og hvad er der mere? Så er der også noget heroppe, kan jeg se. Hvad er det her for noget? Åh, det er metal. Nice, mand. Det skal vi da også lige have hapset med her. Så kan jeg se. Skal vi igennem her. Der står en herinde. Så tager vi lige stille og roligt her. Here we go. Okay, er der andre? Tjekker lige området her. Det ser ikke sådan noget. Det ligner bare en indgang, det her. Hvis vi nu lige prøver at kravle igennem her, hvor kommer vi så ud henne? Så gemmer vi os lige hurtigt her. Hvor er vi henne? Vi er lige bag templet, guys! Easy, mand. Nå, så løber vi da bare hen. Intet problem. Tager vi da lige her. Så op og snak med hende her og sige hej. Ja, sorry, vil ikke komme til at skubbe til. Have you come back to talk about the spear? I have. Oh, good. Tell me, did you find it? Ja, selvfølgelig. Consider it a donation to the temple. Vi er lidt venlige. No reward? Vi er lidt venlige og giver det til templet. I'm in your debt. If ever there's a way my temple can help you or anyone, send them here. I will remember. Nice. Så, vi steg. Steg vi level, eller hvad? Vi fik der noget unlock der, eller hvad? Vi steg level. Åh, ja.
Åh, ja, for helvede. Åh, oh, jeg kan mærke det. Det er dejligt. Det er sgu dejligt, det er det der. Hvis det er et level. Mit øje, det fucker lige. Lad os se, hvad vi har fået her. Hvad kan vi bruge her? Vi har den her, der giver lidt ekstra skade, plus at vi looter, når vi hvad hedder det? Når vi assassinator, hedder det vist ikke, men you know what I mean. Så har vi været her, så har vi Sixth Sense. Time slowed up to 5 seconds when you're spotted by enemies aim arrows lock onto the target's torso and deal. Den kunne faktisk være okay. Tænker jeg, den kunne faktisk være rigtig, rigtig fed at have. Fordi jeg tænker lidt, hvis vi bliver spottet af nogle fjender, og det hele det bare går ged, så det er meget rart, at tiden bliver slået ned, sådan ala Matrix-style. Så vi har en mulighed for at defende os selv her. Lad os se, hvad der ellers er området her. Nu har vi jo sådan set taget, hvad der er her omkring af quest. Vi har en message board, kan jeg se. Det skal vi måske lige have kigget på, så vi kan gå ned og se, hvad det er for noget. Fordi det har jeg ikke fået kigget på overhovedet. Samtidig med, så skal vi også lige være ops på ham der gutten der. Sammy, I wonder if we'll be able to leave without getting into a brawl. Hvad er det her for noget message board? Who am I kidding? Mercenary work. Okay, så det er sådan en quest-ting. Okay, nice. Men jeg tænker, at alt det her, det kigger vi på i næste afsnit. Vi steg et level, vi fik fundet et spyd, vi fik fjernet banditterne og alt det der awesome, awesome. Og så håber jeg, at I kigger med næste gang. Mit navn er DG. Husk at give videoen et kæmpe like, og så ses vi på grillen. Hej hej.